Jeg hedder Annette Slotto, og jeg har haft den idé til den her festival. Og jeg har spillet rigtig meget på Hofteatret. Og der synes jeg bare, at alt musik det bliver meget bedre, end det andre steder er. Jeg har spillet jazz og børneforestillinger og klassisk musik og improvisationer og alt muligt. Og derfor vil jeg nu også gerne lave sådan en blanding af mange forskellige musikgenrer. Der kommer Tove Talt, og der kommer Jakob Andersgaard, og så får vi nogle uropførelser, og så får vi de store klassikere som Mendelssohn og Beethoven. Så jeg tror, det bliver rigtig sjovt. Og det er så utroligt dygtige og søde musikere, som har sagt, at de vil gerne spille. Og det glæder jeg mig til.